vi tilbage. Så er vi tilbage. Det regner godt nok, men det er morgen. Så er vi tilbage. Nice. Skal vi gå ud? Det kan på monsterne i væggen. Hvor en dash. De kan jo ikke... Hallo, du er bare ud. Ja, jeg har svær. Vil du have et svær? Nej. Lav et svær, fordi at hallo... Når jeg har svær... Stensværene her, de ligner altså en hammer. Fordi vi har den her texture pack. Er det svært? Ja, det her er et svær. Det ligner bare en hammer. Her, jeg kaster en svær til dig. Det er et svær. Det er en gris. Men hallo, du skal bare vide, der er monstre, fordi at... det regner. Nej. Ikke på der. Jeg skal lige ind og skrue lidt ned for lyden. Sådan der. Ja, det er nok for lavt, så tror jeg ikke. I kan høre det, men... Der er lava hernede. Er der lava? Hernede. Her. Wow, det er sjældent, man ser det. Der er en får dernede, Har vi lava? Offre dig. Der er meget lava. Offre dig. Nej. Skub Nej, lava. mig eller får. Jeg snakker til foråret. Ikke dig. Skub den ned. Jo, jeg vil lige finde lavet der. Hold da. Sne. Er det sne? Der er sgu sne lige her. Godt. Der er sne herude. Ikke godt. Kom hen. Wow, der er... Nå, okay, der kan godt gå i liben, fordi det er dag. Nice. Godt sne. Snekarm. Ja. Okay, men vi skal have noget... Splat. Nogle ressourcer, så vi kan udforske den hule der. Ja. Wow, hvad laver du? Nej? Ja, der er et eller andet, der larmer. Skype til fucker. Ja, der er et eller andet, der larmer hele. Jeg kunne høre en zombie. Fuck, jeg fik et chok. Læg dig. Skelet. Skelet også. Holy fuck. Jeg hader regn. Hallo, gå til højre hele tiden, så kan skeletter ikke ramme dig. Hvis du bare bliver ved med at løbe rundt i cirkel til højre. Så kan Jeg er gået ind. Går du ind? Jeg er gået ind. Nej, vi skal ud og skaffe ressourcer. Hallo, vi går ned i grotten. Eller hvad? Jeg har fakler. Og ikke det lidt for tidligt. Nej. Og dog. Nej. Vi skal ned og have fat i iron. Der var langt ned. Vi skal ned og have fat i vores iron. Vi skal have noget iron. Skål. Du har styr på faklen. Der er lava lige herovre. Hvad er det her? Det kan jeg ikke se på den her tekstpack. Det er kul. Ja, det er kul. Der er masser af kul. Ja. Jeg får noget mere kul til os så. Der er langt ned. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg tror det er iron. Ja, det er iron det der. Godt. Holy shit, har vi lavet for en iron? Jeg tror det er en god hul. Det er godt det her. Ja. Og der er masser af iron. Holy der. Jeg fandt ned. Hovsa. Jeg har fundet 5 iron. Har du fundet 5? 5. Holy shit. Jeg ved ikke. Du er lækker, du er. Hvad? Du er så nice. Ja, det tænker jeg også. Hvor er du hen? Jeg fandt iron. Ja, det gør jeg også. Eller? Fandt du iron? Det så jeg ikke. Jeg kiggede jo slet ikke på dig. Jeg kiggede jo slet ikke på dig, så jeg så det ikke. My balls. Sådan der. Så kan vi komme op igen. Flyt dig. Der er fakler. Ja, jeg har nogle fakler, men jeg skal lige hurtigt... Ja, jeg kan zombier. Nice. Den er dyb, den her. Den er meget dyb. Nej, først. Hov.
det var en økse, den der. Den er ikke så god til at hugge sten med. Mere iron, mere iron. Du skubber helvede til. Nå. Er der også kul? Jeg henter kullet, du tager iron. Ja. Der er masser af kul. Jeg gør zombier. Er det dårligt? Nej, det er pis godt. De er så søde mod os. Okay, nu skyder efter mig. Jeg kan se et skelet længere nede. Ja, det er det, der står skyd efter mig. Jeg fik et chok. Var jeg ramt at blive det retard. Du er retard. Din far. Lolololololol. Jeg prøver at gå ned og tage mig skelettet. Men Ja, det er ondt. Så har jeg også lige fået hugget mig en masse kul. Hey, der er mere kul herovre. Hold kæft, der er meget kul i den her hule. Fuck, der er meget kul. jeg fik dræbt skelettet. Nice. Jeg fandt også lige. Der er mere iron også herovre. Og Det er en god hule, det her. rigtig god. Det kan jeg godt nok. Jeg har også fået noget knogle. En knogle. Har du fået en knogle? Hvor der også en rigtig god hul, den her. Ja. Jeg skal videre. Ja, kom vi går videre. Jeg går også videre. Der er mere kul her. Ja, kan du ikke sætte mig? Hvad? Hvad? Hvad siger du? Ja, der er kul her. Ja, jeg har også fundet kul heroppe. Hold eller munden der. Hold her, mand. Holy. Bare et udtryk. Holy moly. Holy. Nu mister jeg min hakke. Må hellere hakke Hvor mange lidt videre. kul har du? Lige 2 sekunder, jeg hugger lige det her færdigt, så kan jeg fortælle dig det. Så kan jeg sige det til dig. Så kan jeg sige det til dig. Jeg har 47. Jeg har 50. 58. 61. 61. 62. Fuck, du har meget. 64. 65. Fuck, mit liv der er endnu mere. Jeg giver ikke til hug. 68. Mere iron. 69. 69. Har du 69? Jeg har 69. 69 stykker kul, hold da kæft. Meget. Det er rigtig meget. Jeg min mor det. Det siger din mor. Det er min mor. Min mor siger, det er gråt. Så er det også godt. Hvad er vi kommet til? Mand. Den her hule, den fortsætter nedad. Ja, det er dejligt. Det er også en næste vej, du kan få. Har du taget 3 med hernede? Ja, jeg har nogle... Jeg har nogle pinde. Jeg har 12 pinde. Okay. Vi har ikke workbench. Nope. Har vi? Nej. Ja. Nej, vi har ikke nogen workbench. Det er fucked up. Det glemte vi vist at tage med herned. Der er masser af iron. For satan. Sådan der. Jeg sætter lige noget lys. Hey, vand. Der er vand hernede. Jeg blokerer det lige.
Vand, det ender aldrig godt. Sorry. Sådan der. Så kan jeg sådan noget lys. Fuck, den er kæmpe der. Wow. Kom her. Hvor er du henne? Kom her. Jeg har en spæk for dig. Vi får du hernede. Hernede. Fuck, der er mørkt. Nej, der er mere vand. Ja. Wow, og de fortsætter bare nu her. Har du ikke fjernet det sidste vand? Nå. Flyt dig lige. Det kan være, du ikke har blokeret det helt. Nej, det har du ikke. Så kan vi tage det ned, jo. Ja, nemlig. Der er lava dernede, der er obsidian dernede. Obsidian. Lad os I... go down. Go down her. Wow. Lava. Stop nu herovre med lava. Kom her, se. Redstone. Hvad der? Det kan vi ikke hugge, det skal vi bruge iron til at hugge. Wow. Det var der, der Der er jern længere henne, mand. Hvad? Der er jern længere henne. Ja. Du skubber. Det var ikke en god idé, Det det her. Det var ikke en god idé. Ja, det næste vi gør, er det ikke at gå op og så få nogle iron eller nogle jernredskaber. Okay. Jo. Gå ud på resten af mulen med det. Jo. Så går vi lige op, så skal vi prøve at se, om vi kan finde op. Jeg er nemlig så god til at fare vild. Det er jeg ikke. Eller, jo, faktisk ja. Den har mig, var det ikke? Nej. Var det den af mig? Var det ikke? Jo, Nej, det var den anden vej, boys. Are you coming? Nej. Du er fandme god selv. Okay, hvilken vej skal vi? Den har vej op. Yeah. Nu med? Shit. Lige øjeblik. Gør det lige sikkert. Yeah. Det er først. Safety first. Var det ikke den af mig? Det var ikke den af mig. Bare få sagt noget. Var det? Den af mig. Den af mig. Ja. Okay, hvad gør vi så her? Nå, her. Wow, der er mørkt herinde. Jeg sætter lige en fakkel. Jeg kan ikke mærke, hvis der kommer en zombie ind i det rum. Det vil jeg tage mig lidt. Hvad? Okay, hvor er du henne? Nå, der. Ja, det er op. Hvordan kan du finde rundt herinde? Follow the sport. Jeg er helt forvirret. Ja, det er helt op nu. Jeg er med dig. Jeg kan høre regn. Det regner sgu stadig. Ja, det regner. Det er nat. Det er nat. Har du ret for? Hvor meget uld har du? Jeg er lidt sammen med kisten. Nej, jeg har en idé. Det skal gøres hurtigt, det her. Hvor bliver regnet? Der. Jeg skal lige bruge 2 stykker jern. Så går jeg ud og klipper foran. Du fader ud, mand. Hvor Skype det foregår lidt. Hallo, prøv lige at lægge på og ringe op igen. Så laver jeg lige 2 senge imens han ikke er her. Nu kan jeg ikke komme ud. Du får den af. Kom her.